Er det ham der? Nej, det er dig, Gunn. Ja. Ja, det er mig, der har hjelm og den der taske på. Han har en blå taske. Okay. Han har ikke nogen hjelm eller noget. Han har heller ikke nogen skud. Der er han bagved dig. Bagved dig. Fuck. Løb i det. Ja, jeg har skudt på ham. Lad være med at skyde ham. Han er fucked. Er det? Kan ikke gøre noget sådan. Fuck. Er det mig, der bløder? Nej, det er ham. I lader sig løbe hårdere end mig. Jeg bløder. Hvor er han henne? Han løber efter mig. Han løber hårdere end mig. Prøv lige, kom hen foran hospitalet. Jamen, jeg kan ikke. Han løber hårdere end mig. Løb hen foran hospitalet, så skyder jeg ham. Jeg er bagved det nu. Løb hen foran. Ja, jeg er foran det lige om lidt. Ja, okay. Godt, jeg skyder ham. Ah. Fuck, ej, han blev tjent. Ah, Lasse, slår på dig! Du bløder, Lasse. Fuck, jeg har ikke været skud. Ej, kom on. Pas på, du ikke skyder mig. Jamen, jeg ramte dig ikke. Jeg fik dig. Bandits, I lader sådan død. Ja, jeg er bandits.